kæft, det bliver vildt i Folketinget, hvis du kommer ind. Det kan jeg indstå for. Du kan jo risikere at sidde med en kulturministerpost eller lignende. Ja. Så kan det nok være, at der bliver genopført noget Wagner, hva'? Er det det? Yes, sir. Tak. Jeg er jo faktisk helt oprigtigt drevet af at gøre noget bedre. Og så kan du jo mene, at det kunne man gøre på en anden måde, eller det er nogle andre redskaber, der skal til for at gøre noget godt. Og det er en ærlig sag, så tager vi den debat, ikke? Men det lyder som en parodi engang. det vil jeg skide på. Du har en eller anden forventning om, at der som jeg skal kommunikere til de danske vælgere og til dig, så skal jeg fatte mig i kortet, så må jeg ikke være elaboreret, så skal jeg sætte mig ned på huk, ligesom når man taler som børn. Nej, det er slet Jeg ikke gider ikke tale ned til befolkningen. Jeg er den, jeg er. Jeg gider ikke prætendere andet. Jeg gider ikke være folkelig og høre Shu-bi-dua, for jeg hader Shu-bi-dua. Men det har intet at gøre med at være folkelig eller ikke at være folkelig. Jo, det har meget med det at gøre. Det har det da. Fordi du vil ikke have, at jeg nævner hellenismen, en skøn, vi sidder på Glyptoteket. Og bemærk dig, hvorledes denne lille konjugation, der hedder en skøn, antageligt også vagte et vist element af gnister i dit blik. Fordi du bryder dig ikke om det. Fordi du dybest set er mærket af dekonstruktivisme, af postmodernisme etc. Og det er du. Det vil sige, hvis det er mere elaboreret end træk mig i fingeren, så står en skid, så er det falsk. Og min påmindelse må i denne henseende være, det er ganske rigtigt ikke alt, hvad der glimter, der er guld, men det er ej heller alt, hvad der glimter, der er falsk. Ja,